Allerede da jeg blev spurgt, om jeg ville være med i det her projekt, blev jeg meget begejstret, fordi jeg har en generel forkærlighed for afstøbningssamlingen. Jeg synes, det er et skide underligt sted. Jeg synes, det er en underlig samling på en måde, som jeg er meget, meget vild med. Jeg besøgte den første gang, da jeg var 17, og det var sidste år gymnasiet, og jeg var bare på vej ud i verden og gik bare og tænkte på, hvordan jeg ville ud og lave tegneserier. Så selvom hver enkelt statue jo har en interessant baggrundshistorie, så var det stadigvæk samlingen og husets historie, jeg bare kunne mærke hele tiden, var mest fascinerende for mig. Noget af det, jeg synes er fedt ved at lave historiske tegneserier, det er, at når du laver noget, der er historisk baseret, så får du ligesom foræret halvdelen af din historie allerede, jo, fordi du har det her stof, du skal bearbejde på en eller anden måde. Du har alle de ting, der er sket, så du skal ikke finde på det hele selv. Du starter ikke fra bar bund. Men fordi du har de her ting, som er sket, så har du også alle de her udfordringer og snubletråde som kunstner, hvor du ikke bare kan tage dig friheder. Du kan ikke bare sige, at det ville være federe, hvis det her skete. Fordi ofte så er det virkeligheden jo ikke narrativt tilfredsstillende. Så fordi du har de her udfordringer ved de faktisk historiske hændelser, så udfordrer det dig som kunstner til hele tiden at finde ud af, hvordan du bedst kan skabe et interessant og tilfredsstillende narrativ ud af det her materiale. Et af mine yndlingscitater om det er af Mark Twain, som sagde, at the difference between reality and fiction is that fiction has to make sense. Som jeg synes er meget rammende. Altså det man kunne indvende mod det, det er, at det er lidt specielt for mig som en hvid person at lave noget om Danmarks tid som kolonimagt. Men jeg vil så også netop sige, at det er oplagt nemlig som en hvid dansker at overveje, hvor vores idé om vores egen historie kommer fra. Altså, det har været en virkelig udfordrende opgave, fordi det er også en kæmpe mundfuld at tage ligesom både ind og ville beskrive, hvad den her samling repræsenterer for altså vestlig kulturel selvforståelse, og samtidig vil bygningen symbolisere i forhold til Danmarks tid som kolonimagt. Men jeg synes også, det der, hvor tegneserier kan noget særligt, at vi gennem kombinationen af ord og billeder kan få lov til at lave noget, der er mere end summen af hver enkelt del hver for sig. Og når man laver det her som lidt mere løst essayform, så kan du også slippe afsted med, i stedet for at ville forklare læseren en hel masse, mere at kommunikere nogle generelle idéer og give den op til læseren for selv at tænke videre over de her ting og undersøge det nærmere. Så det er det, jeg håber, jeg er sluppet af sted med. Fordi det er i hvert fald det, jeg gerne vil opnå.